Værsgo, her er dit skulpturkit, og nu skal vi til at pakke dem ud. Jeg har lavet det så smart og pakket det så smart, at der simpelthen er afdækning, der bliver med. Det skal du heller ikke tænke på, når du kommer hjem. Derudover så indeholder kittet sådan her. Sådan. Og jeg nu glemte jeg selvfølgelig at tage... Der er en lille guide med her, så du kan lige læse hurtigt igennem, og der står også, hvad posen indeholder. Derudover så er der nogle og med i kittet er simpelthen denne her lille guide. Og i guiden der er der 2 QR-koder. Den ene den kommer direkte ind til en PDF-fil, hvor du kan downloade hele opskriften og hvad du skal gøre. Og ellers så er der denne her video, som du nok allerede har fundet. Men hvad indeholder posen? Nej, det er det der. Lad os nu kigge på, hvad posen indeholder. Vi har en spand her. Klassisk murspand. Så er der afmålt gips. Det er hvid gips, og det er en helt speciel gips, jeg bruger her. Så er der et par handsker. Husk at bruge den på din primære hånd. Så er der en trakt. Og så er der 2 balloner og et par strømpebukser. Jeg har nogle gamle strømpebukser her, som jeg bruger bare fordi. Og det du så skal finde derhjemme, det er en enten 1,5 eller en 2 liters flaske. Så skal du finde nogle forskellige ting, som du kan præge din skulptur med. Og det kan være alt fra det her, det er noget træ. Du kan også bruge skruetvinger. Alle mulige typer. Snor. Alt gå på opdagelse i dit hjem og kig, hvad der er. Og i værkstedet også. Gamle låg, og det er bare vigtigt, at når du skal bruge lågene, så er det altså ikke den krasse side, men det er den stumme side, der skal være indad mod skulpturen. Du kan også bruge fyrværkslys. Det er jo også en flot effekt. Store reb, små reb. Jeg støver lidt hernede i min kasse. Flagline. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad det her hedder, men det kan man også bruge. Det handler simpelthen om at eksperimentere og prøve lidt af. Nu lyser du nu ikke. Må det ikke lyse? Så nu har jeg klargjort 1 liter vand, for det er det posen passer til, med gips. Og jeg har mine forskellige redskaber fundet frem. Så starter vi simpelthen med at tage spanden, og så hælder vi vandet op i. Det skal være koldt vand, det er meget vigtigt. Vi lige handsken på her, fordi det er lidt rart at få fingrene ned i. Nu skal vi se, om jeg kan kaste den. Sådan der. Så tager vi her, der er afmålt her, men det er vigtigt, at du ligesom tager lidt af gangen. Man skal ikke hælde det op i bare med det samme. Tager lidt af gangen. Så vi åbner her, så skal vi have det hele til at stå rigtigt. Så
så er det vigtigt også, at du starter med bare at drysse sådan her ned i gipsen, fordi den skal ligesom mættes, før du begynder at røre. Så det tager lige lidt tid, men det er også meget hyggeligt at stå med. Så den måde, du kan se, at gipsen er ved at begynde at blive mættet, det er, at der ligesom begynder at komme sådan nogle øer nede i vandet. Du er ikke i tvivl, når du ser dem. Det er ikke bare de små, der ligger så her i overfladen lige nu. Du er ikke i tvivl. Men tag din tid. Ikke for lang tid, men tag din tid til at ligesom få drysset ud. Og lad gipsen ligesom absorbere og suge. Også en god idé, ikke at gøre det heroppe fra, så det støver for vildt, men gør det ligesom tæt på vandoverfladen. Konsistensen, den skal være lidt ligesom sovsen til tarteletfyld. Så den skal ikke være for, tynd, og den skal heller ikke være for tyk. Det skal være sådan lidt lækker og lind. Men det er en super fed proces, fordi at du bliver simpelthen nødt til at forholde dig til materialet og til, hvad det kan klare frem for at sidde og overtænke for meget. Så det er helt genialt i vores moderne verden, hvor alt er strategi og alt handler om at have udtænkt planen, inden man går i gang med at udføre. Det er lidt godt lige at komme lidt ud af hovedet. Og jeg rører ikke før, at der begynder at komme de her kager eller øer. Om lidt, når gipsen den er klar, så skal det faktisk gå forholdsvis hurtigt, fordi at vi har et vindue på cirka et kvarter, nogle gange lidt mindre, før at den begynder at størkne.
Det ligger sig som sådan nogle små bjerge nærmest op. Og når det begynder, så kan man lige så stille begynde også at røre. Så min faktisk nye. Og jeg giver den en gang mere. Så det handler ikke om, at du skal bruge alt i posen. Du skal ligesom også fornemme lidt. Ej, den er ved at antegne med den anden hånd. Man kan godt lige give den lidt mere. Det er vigtigt, at det bliver rørt godt ud. Men man kan mærke det. Man kan simpelthen mærke det dernede. Så, nu tror jeg også, mine er ved at være der. Der er lige lidt til, at man kan spille også og rutte med. En anden vigtig ting. Lad være med at hælde gipsen ud i din vask, fordi så stopper du bare rørene. Og det er ikke så heldigt. Så, nu skal vi have hældt gipsen over i flasken. Og det her det er den fine, I får med i kittet, men jeg har min egen gamle trakt her, som også har lidt gips i sig. Nå. Flaske, ballon, trakt. Nu tager vi trakten, putter over i her. Som regel er det meget rart at være to, så man kan hjælpe hinanden. Ikke hælde for hurtigt og ikke hælde for langsomt. Men lige så stille. Jeg kan også se, at jeg er lidt trummer i her. Jeg har ikke været så god til at hæve. Og rør rundt. Det er også smart at have en balje eller noget med noget vand i, så man lige så hurtigt kan smide sådan noget trakten over i. Jeg er ikke i dag, så bliver den bare størkende. Så tager vi, nu har du fået hældt gipsen over i flasken igen. Tager du din ballon, puster op. Så vil det være en god idé at have været den her af fra starten af, fordi det kan godt være lidt dumt. Nå, så skal vi have den på her. Det kan godt være en lille smule svært, men dog. Sådan der. Og så skal man holde godt rundt om her. Så lægger man den ned sådan her. Og så begynder man at hælde. Og det kører fint her. Det så er hældt op, så skal vi have ballonen af.
Og det kan godt lige være lidt svært, det kan godt svine en lille smule. Men så er det vigtigt nu, at vi skal have luften ud, og så lige holde for, så det ikke sprætter over det hele. Al luften ud, ellers ligger der så bare sådan en luftklump. Luftklump, det kan man ikke sige. Du er ikke i tvivl om, hvornår du nåede gipsen, fordi så begynder den nærmest at komme op. Og så kan man lave en knude. Sådan der. Men nu har du en fin ballon her. Super lækker at røre ved. Så skal vi have den over i strømpebuksen. Og det er lige at... Nu er det som sagt nogle af mine gamle strømpebukser, jeg har klippet i stykker. Men så er det lige at få den over i en ret holdbar ballon. Prøv det igen. Sådan der. Super. Så er den simpelthen klar til at blive formet. Og nu vil jeg lige finde stol frem. Sådan der. Og den måde, jeg kunne godt tænke mig at lave et hul. Så den måde vi gør det på, nu flytter jeg det her, så det er nemmere at se. Man kan tage for eksempel noget reb og vikle det kunne man så lige have forberedt lidt bedre, men en måde at gøre det på, det er simpelthen ved man kan gøre det på flere måder, men jeg har opdaget, at hvis man gør sådan her, og så ligger sin, ja, den er lidt levende, men det skal nok gå, så kan man trække den ind her, omkring der. Yes, og så kan vi lige putte et lys ned her måske. Det kunne være lidt sjovt at prøve, hvad der så sker. Men så er det bare at stramme ind, og det er simpelthen bare at prøve sig frem. Og det kan ske, at den ligesom springer ud. Så vil jeg prøve, nu prøver jeg lige noget andet nu. Prøver jeg simpelthen sådan her. Spænde her. Og se hvad der så sker. Men det er simpelthen bare at eksperimentere og prøve sig frem. Der kan man jo binde. Og man behøver ikke, altså det handler også om at stoppe i tide, så man skal heller ikke tænke, at det tog ikke så lang tid, så er det nok et dårligt kunstværk. Det er ikke sådan, det hænger sammen. Nå, nu vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan lave et hul her. Så kan man også se, så vil den jo selvfølgelig, der bliver jo trukket noget materiale fra her, så det bliver ligesom tilført herop. Men jeg vil lige prøve at se, om jeg ikke kan finde nogen låg. Eller mere fyrfærdssyg, måske. Ja, det blev låg. Sådan en gammeldags skruesvinge her, den er rigtig god. Sådan en, hvor man ligesom kan dreje og skubbe og
det kan godt være lige rart at have nogle flere hænder til at hjælpe en. Nu er jeg lige alene om det her projekt. Men det skal også nok gå. Håber jeg. Så. Nu vil jeg simpelthen lade den ligge og tørre, og så vil jeg vende tilbage til den måske alligevel. Så vil jeg komme tilbage til den. En anden ting er, at man kunne også, hvis man nu vil have den lagt henover, for eksempel her, og holde den i form, men så skal man blive siddende i hvert fald et kvarter. Og du ved, hvornår den begynder at størkne ved, at gipsen begynder at blive varm. Så nu vil jeg lade denne her ligge, og så vil jeg vende tilbage til